de være bag os? Yes. Det er fuldt klart. Den ætter lige den smoke her. Nej, hvorfor det skulle jeg ikke have gjort? Han er målet af, han er målet af, han er målet af. Bare så væk. Nede i Guardian. Tag den, bare tag den. Pusher, pusher B helt vanvittigt. To ude, to ude. Kalve. Jeg tror, der er stadigvæk derovre. Ah, du er der også. Ej, det er virkelig lidt bælet. Ah, men jeg står højere ved smoken, og så kommer de.